Hvad så, Astrid? Klar? Giv gas. Astrid vil nu sætte et saltsten her. Op i. Ja, så sindssygt. Hvor mange kan du, Astrid? Det er spørgsmålet. Jeg håber. Lige i øjeblikket er vi på 4. Ja, vi er på 4 med dem her. Jeg håber jo på 8. Du er på 8? Ja. Er det 8 i den der næsebord? Ja. Nej. Stærk efter, så er vi på 5. Så er vi på 6 med nemmer her. Der bliver lidt rettet. Så, nu kommer det svære. Kom så, Astrid. Så er vi på 7. Ja, 8, vi får 8. Kan vi få en 9'er? Kan vi simpelthen få en 9'er? Så er vi på 9. Yes! Nej, ikke helt. Hold den næsten. Så er vi på 10! Vi er på 10! Det her, det er rekord, det er rekord! Vi er slet ikke forberedt på, at der skal være så mange. Jeg tror på dig. Ja, så stærkt arbejde der. Så er vi på 11, eller hvad? Ja! Lige nu er der altså en salgsting her, der er fast i den salgsting med slås. Vi er nede på 10 igen, Astrid. Ej, fuck. Vil du Vi skal lige prøve, Skal vi på 12? Nej, skal vi på 11? Ja. Der er 6 og 5 i øjeblikket. I lavet næsebord. Du starter altså med det der filt. Nej, de ryger ud nu, Astrid. Ej, okay. Vi kom på 10. Ja. Var det ikke 10? Ej, var det kort øjeblik, hvor det var 11? Ja, tak. Slut herfra. Rekord.